Nå, mutti og papi og søster, så er det sgu blevet juleaftensdag, og glædelig jul. Så I sidder nok og spiser julemad lige nu. Men ja, jeg savnede sgu lidt det danske her i morges, da jeg stod op. Men så kørte jeg heroppe i bjergen, og så savnede jeg det sgu ikke så meget mere. Så det var lækkert lige at få lidt pust herop. Men ja, Caroline, hun pakker gaver ind på livet løs, og forbereder jo det ene og det andet tredje. Så vi får lige halvanden dags jul der, og så er tilbage på arbejdet. Det har sgu været lidt skuffende. Men altså, sådan er det jo. Ja, jeg håber, I hygger jer. Og så vil jeg køre ned ad bakken her. Det er sgu blevet strandvejr i dag, så det er jo lidt anderledes end sidste år, da mor og far var hårde. Hele ugen her har været 20 grader, eller hvad ved jeg. Det er dejligt. Men så jeg tager nok lige ned til båden et smut, inden vi skal i kirke. Og så suser vi ned til hendes morfar og tager i kirke. Og så i morgen er det juletamtam ud ved søsteren og fætteren, og jeg skal komme efter. Og så mand, der kører jeg ud i ørkenen sammen med ungerne. Og kører lidt motorcykel derude og viser dem ørkenen. Så det glæder jeg mig til. Og ellers så må I hilse omkring jer. Hej med dig, Allan. Hvis I ser det her, så jeg glæder mig super meget til, hvis I kommer over i år. Det vil blive lækkert. Men så skal I hoppe og gå en tur herop i bjergene bag ved Santa Monica. Så okay, pas godt på jer selv og rigtig glæde nytår. 2011, det var et år, hvor jeg må sgu nok ikke hen. Jeg fik fandme ikke. Jeg kom ikke i form, som jeg gerne ville have været. Christian og Hartlev der, de tæskede mig ud på mountainbiken i sommer i Danmark. Og bagefter så fik jeg prisen som værende den mest troværdige eller loyale person på fodboldholdet. Det er slut med at være den bedste og den hurtigste og den, der sparker flest mål og sådan noget. Nu er man den, der kommer til træning. Det er sgu ikke godt. Men sådan er det jo. Hvad er det? Og så er der blevet tjent nogle penge i år, så det er også dejligt. Så må ikke vi kan få købt et hus næste år, det håber jeg. Jeg skal bare have lært at købe et hus af en bank, som vi ikke betaler fuld pris. Og ja, ellers så er alt sgu vel. Så vi snakkes ved i 2012. Hyg jer. Hej hej. Så lukker vi lige kameraet her. Bum.